Jeg glemte det lige. Ja, men det er fedt, at folk de snakker så meget, som de gør. Og jeg håber, I har fået tanket op og læst af, eller hvad man nu kalder det. Vi har jo, vi er jo den heldige situation, at vi har hele to gæster i aften. Ida Auken, som lige har været her. Og nu har vi jo så Jakob Holt. Og det er sjovt at sidde her og snakke med Jakob Holt. Jeg har faktisk mødt dig et par gange før, men... Den der bog, Amerikansk Billede, den er fra 1979? 78? 77. 77, ja. Jeg kan købe den her bag. Sikkert også sin. Jeg får ingen betaling for det her. Nej, jeg får ikke nogen betaling for det, så køb endelig en bog. Jamen, det vil sige, at jeg er fra 71. Så, og jeg gik i skole, i Elundskolen i Albertslund. Og der var vi altså nogen, der blev store fans af Jakob Holt og hans fantastiske bog om amerikanske billeder. Det var jo en verden, vi aldrig havde kendt til. Altså, ikke bare fordi vi ikke sådan havde kendt til den, men også fordi vi var jo børn. Altså, vi har været 6, 7, 8 år på det tidspunkt. Og der var jo billeder af døde mennesker, og der var også billeder af nogen, der havde noget, der hedder samleje, tror jeg. Men det kunne man ikke helt se, men vi sad så og kiggede sådan, spændende. Men så det var jo... Ja, det var en bog, der sådan gjorde... Det var ikonisk, vil jeg sige. Det vil jeg gerne indrømme. Så Jakob Holt var jo sådan lidt et idol allerede dengang, da jeg var 7-8 år gammel. Men så gik tiden jo. jeg er sgu ikke 68, jeg er 71, men det er ikke så meget årsagende. Det med min baggrund, der gør det sådan lidt noget... Altså, min far, han havde hørt Mantovani. Altså, han kunne have hørt Jimi Hendrix. Altså, hvad fuck sker der, altså? Nå, men det er noget helt andet. Jakob, tak fordi du kom. Og jeg synes, du var en interessant gæst at invitere her til vores gudløse torsdag. Fordi du på mange måder er et menneske, som har kommenteret vores... hvad skal vi kalde det? Vores civilisation, vores samfund. Og jeg blev nysgerrig på, hvad du egentlig har gang i. Fordi du lavede så de der amerikanske billeder, og nu har du dit såkaldte Ubuntu-hus, der blandt andet huser Exit-Kirken, som der har været en del ballade med. Eller? Nej, det er ikke ballade. Carter, der var ballade. Ja, det var Lasse Carter, det er rigtigt nok. Og det mærkede vi jo faktisk i den forening, der hedder Eftertro. Jeg var lidt i klins med dem der. Det kommer vi ind på alle sammen. Så jeg vil lige bare byde velkommen til Jakob Holt. Og så får du lov til at snakke nu om dit Ubuntu-hus, eller hvad du ellers har lyst til at snakke. Jamen, jeg vil lige sådan komme ind på, hvordan jeg kom dertil. Ikke? Og nu vil jeg lige sige, nu har Ida, som er en gammel veninde af mig, vi er begge to præstebørn. Vi er begge to sådan gjort en eller anden form for oprør mod vores forældre. Ikke? Men, og da hun har snakket så meget om tro, så vil jeg ikke komme ind på tro. Så er det ikke alt, vi snakker om her. Hvad så med Kim Larsen? Hvornår var han bedst? Nej. Jeg synes, at hun er lidt ret i at kritisere for det der med, I må andre tro, ikke må følge for meget det åbne rum, eller hvad sådan nu er. Jeg bor lige mellem to kirker, ikke? I Jerusalemskirken og i St. Paulskirken, ikke? Og jeg synes godt nok også, at jeg er irriteret, ikke, når jeg bliver vækket. Jeg har været på druk, ikke, og jeg bliver vækket tidligere om morgenen med kirkeklokken for begge dele. Ikke. Og det er det eneste eksempel, jeg kan finde på, hvor offentlig tro griber ind i mit liv. Ikke? I mit fuldemandsliv. Ikke? Så nok om det, men det må I jo. I har jeres tro, ikke, det og det må I jo så... Det er for galt, ja. Ja, det er da for galt sådan noget, ikke? Det er der egentlig ikke. Men jeg skal lige sige nu ganske kort, hvordan jeg laver amerikanske billeder i sin tid. Ikke? Det startede måske med kristentro, eller i hvert fald min fars kristentro, når han prædikede i kirken. Nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der har set den film, hvor der kørte biografen for nylig, ikke? Men der er det med i. Ikke? Det eneste, jeg lyttede til, det var, når han prædikede om Jakobsbrønden. Fordi jeg hed Jakob, ikke? Og det var den eneste, der hed derude i Vestjylland, så vågnede jeg op. Ikke? Og
Og det var fascinerende, fordi der kunne jeg ligesom fornemme, der går Jesus ind i det forbudte område, ikke, blandt samaritanerne, ikke, og går i dialog med den samaritanske kvinde, ikke. Og det synes jeg var fascinerende, ikke? Dem, de jøderne havde deres kæmpe fordomme overfor, bare fordi, nej, det er en lang historie, det gider vi ikke gå ind på her, men ligegyldigt. Og så flyttede han ind hos dem, hos kvindene, han flørte med eksotiske kvinder, ikke? Det er jo også noget, jeg godt kan lide, ikke? Og flyttede ind hos dem i 2 dage hos samaritanerne, ikke? Og det var jo virkelig radikalt, ikke? Og det tror jeg nok har været en af de ting, der har gjort det. Jeg lige siden, så snart jeg kunne mærke, at jeg havde fordomme over for en gruppe, ikke, så går jeg ind hos dem. Så flytter jeg ind hos dem. Fordi det er den eneste måde, man kan se dem som mennesker. Og det har jeg gjort konsekvent hele mit liv, blandt Ku Klux Klan og alle mulige underlige grupper. Ikke. Men det er ikke sådan noget, man lige kommer til. Ikke. Men jeg kunne mærke sidenhen, at det var det gik tilbage til. Jeg skal så lige sige, jeg har selvfølgelig, hvis du har spurgt mig om, hvad man tror er ateist, eller, jeg kunne godt have sagt, jamen jeg er også ateist. Fordi nogle gange så reagerer jeg også imod Jesus, fordi han gik normalt altid udenom samaritanernes land ned igennem Jordandalen. Ikke? Altså han gik udenom ghettoerne, ikke? Og der vil jeg prale lidt med, jeg gik altid ind i dem. Ikke? Så, modsat Jesus. Så jeg gjorde oprør mod Jesus, ikke? Eller rettere min far, fordi det har mange tolket, at det var meget et oprør mod min far. Jeg skulle ligesom føre troen ud i en mere konsekvent måde, end han bare stod og prædikede alt det der kærlighed. Og jeg ved godt, jeg har givet lov til at snakke, men ligger der deri, at du egentlig tænker, at hvis man er til én religion, så mister man noget tolerance? Eller der er en far for det? Ja, det synes jeg. Men det er jo det, jeg har lært, og det kommer jeg ind på nu, fordi da jeg begyndte at vagabondere i USA, ikke? Og det var blaffe, ikke? Og i et land, jeg havde ingen penge, så der lærte jeg altid at gøre som de folk, jeg boede hos. Ikke? Og derfor sad jeg tit og bad med en kristen fundamentalistisk familie om morgenen, ikke? Bordbøn og alt muligt. Så gik jeg ud af landevejen. Åh, gudskelov, jeg slap fri. Ikke? Ud af landevejen, så var man frit mand, så blev jeg samlet op af en buddhist, og så skulle jeg sidde Namjo, Rengenkyo og så videre. Ikke? Og så om aftenen, så gik jeg i seng hos nogle muslimer og lå og bad sammen med dem, eller hos nogle jøder og så videre. Ikke? Så jeg lærte at bede sammen med alle mennesker. Ikke? Og det, jeg lærte, det var, at hold da op, folk de elsker den, der deler deres bønner med dem, ikke? Der anerkender deres religion. Ikke? Jeg stiller aldrig spørgsmål om deres religion eller noget som helst. Ikke? Det handlede for mig om, det var at anerkende dem og elske dem som mennesker. Ikke? Og jo mere jeg gjorde det der og fik deres kærlighed tilbage, og det gjorde jeg jo konsekvent, fordi de mennesker, der føler sig elsket og ikke stigmatiseret og gjort forkert og så videre, ikke? Jamen de elsker jo en tilbage. Ikke? Og derfor blev det bare fuldstændig normalt og konsekvent for mig at bede sammen med alle folk. Ikke? Så derfor, når folk siger mig, hvad tror du egentlig på? Jamen, jeg tror på mennesket. Men da jeg tror på mennesket, så tror jeg også på alle de guder og mærkelige skabninger, som mennesket tror på. Ikke? Fordi jeg synes, de alle sammen har lidt... Jeg skal lige sige, at jeg tillod mig selv altid at lade mig fuldstændig hjernevaske indtil så langt. Ikke? Fordi så kommer der nogle punkter, hvor man synes, de er lidt hykleriske. Ikke? Og det kommer altid det punkt. Ikke? Og det var så godt, jeg altid kunne finde det der punkt. Ikke? Men jeg elsker de der sådan nogle fundamentalister, som ham der engang. Ikke? Især fundamentalister, når de sad der... We'll pray with you, pray for you, we can save you. Netop som i Bibelbæltet der, ikke? Jeg skulle altid, når jeg blaffede fra syden op til Norden igennem det der Bibelbælte, ikke? Og det sendte mig altid i hæmmeri, før jeg kom til New York. Men jeg sad altid og bad med dem, og jeg synes, jeg blev altid forelsket i de mennesker. Jeg synes, det religiøse mennesker er enormt smukt. Og i det øjeblik, jeg kunne se, hvor smukke de alle sammen var, ikke? Og det ligesom blev fællesnævneren, ikke? Jamen så, det er jo kærlighed, bare at se dem som smukke mennesker, ikke? Og alt den kærlighed, jeg fik tilbage, ikke? Og nu skal jeg lige summa summarum, det var, at jeg kom til USA med $40 på lommen, det er 200 kroner, de slog til i 5 år, takket være den amerikanske gæstfrihed, ikke? Se, det var indlevelse
kan medføre. Ikke? Det er også medføre, nu har jeg et langt foredrag om det, der hedder om at sige ja, og redde ens liv. Og især blandt kriminel, ikke? Fordi når den kriminelle, der står over for en, ikke? Og det er egentlig ligegyldigt, at man står over for en med en bibel eller en pistol, ikke? De er lige farlige. og det, når man den kriminelle kan mærke, at man elsker dem, og ikke stiller spørgsmål ved dem. Ikke? Altså selvfølgelig, når de kommer imod en med aggressioner og vold og så videre, ikke? Så er der mange, der har en tendens til, at det er en led fyr, og lad mig holde mig væk fra ham og frygte ham og så videre. Ikke? Nej, mit spørgsmål blev altid, og det blev forstærket, fordi man hele tiden lærer hen ad vejen af de der lidelsesmønstre, alle mennesker går rundt med. Det var altid, hvad der er gået galt i hans barndom. Og i samme øjeblik, jeg tænkte positivt og inkluderende stillede det spørgsmål om hans eller hendes barndom, ikke? Så følte det menneske sig elsket i stedet for fordømt. Og derfor endte de værste gangster og mordere, og jeg har i mit foredrag også masse mordere med, ikke? Med at ikke at angribe mig, men jo, det gjorde de første 2 år, indtil jeg havde lært det der ikke voldelige kommunikation eller kærlig tænkning osv. Men da jeg først lærte det, så åbnede jeg mere kasser op, og jeg kunne rejse fuldstændig frit rundt. Ikke? Og jeg blev aldrig overfaldet mere. I min bog har jeg opremset, de første 2 år blev overfaldet, pistolbander og så videre. 4 gange og talrige gange knivbande og for ikke at snakke om verbal overfald, ikke? Men da først jeg lærte det der, ikke? Så åbnede jeg mere kasse op, og så kunne jeg rejse som et frit menneske, både blandt sorte og hvide, ikke? Det kan amerikanerne ikke selv, ikke? Så det er metoden, og da først jeg havde lært det der, ikke? Så tænkte jeg, at jeg vil aldrig graves ned i bare en grøft igen og så videre, ikke? Så endte jeg så med igennem årene sidenhen, igennem de næste 30 år, at holde foredrag i amerikanske universiteter. Ikke? Det var så efter, at bogen blev en succes her i Danmark, og jeg flyttede derover. Og der lærte jeg selvfølgelig også, der har man kun eleverne i et kæmpe universitet, nogle gange stod jeg over for 2.000 elever. Ikke? Man har dem kun en aften, ikke? Hvordan kan man præge dem mest muligt osv. Og de kæmper tit imod. Mange af dem, det er republikanere, der er slæbt ind af skolen. Nu skal de se det foredrag og så videre, ikke? Og mange af dem, det er bibelskoler, religiøse skoler, ikke? Og især i de skoler, der var det første spørgsmål, jeg altid fik. Do you believe in God? Og what do you think of abortion, ikke? Og jeg vidste selvfølgelig, det var lakmusprøver på. Fordi hvis jeg svarede forkert, så havde jeg tabt dem resten af aftenen, ikke? Så jeg vil aldrig stå og argumentere med dem, ikke? Og der lærer man selvfølgelig så at formulere sig på en måde, så deres religion føler sig inkluderet, ikke? I kristne skole vil jeg jo selvfølgelig sige noget om, at Jesus har været en stor inspirator for mig og alt muligt, ikke? Men det vigtigste er, at de føler sig elsket. Så lytter de til en i de næste 5 timer. Ellers så taber man dem. Og det er for mig det, det handler om, fordi også vi vil gerne påvirke andre mennesker, også når deres religioner går lidt fejl i dag. Den eneste måde, man kan gøre det på, det er at lade de mennesker føle sig elsket. Og det er jo det samme, jeg gør i dag med muslimer og alle mulige andre i Danmark. Ikke? Jeg har 2 spørgsmål lige her, ja, til det, du lige har sagt. Det ene, det er det her, du sagde, du elsker det religiøse menneske. Og når jeg er hos religiøse mennesker og taler med folk fra Frikirke Danmark, eller muslimer, som er rigtig søde, altså jeg talte jo faktisk med Saudi-Arabiens ambassadør til arrangementen på Frederiksberg. Utrolig flink mand, ikke? Og jeg kan mærke inde i mig selv, kvæg min fortid som religiøs, altså Jehovas vidne, kan jeg godt mærke det der dragende, det der tiltrækkende ved, at man har den der inkluderende, altså velkommen med Guds kærlighed er lige her. Omvendt så er jeg udstødt, og ser mange mennesker, som også fra andre religioner, som lider under nogle ting, hvor at jeg i dag, med beklagelse må sige, at selv min familie, mit eget kød og blod og venner, som jeg har kendt, de virker som hule skaller,
af mennesker, som ligesom fra sådan en science fiction film, hvor de i virkeligheden er aliens, som taler et underligt sprog til mig, som jeg ikke længere forstår. Har du kan du overhovedet relatere til den oplevelse? Ja, det er jo social kontrol, og det ser vi jo på utrolig mange måder. Den måde jeg lærte det først, det var når jeg fik sorte kæreste, jeg måtte simpelthen ikke blive gift med dem, ikke? Fordi jeg ikke taler om deres forældre ville have, at jeg blev gift med en hvid, ikke? Og så videre, så videre. Jeg kunne ikke forstå det, jeg var meget tolerant menneske. Jeg forstod det med årene, hvorfor folk, der føler sig udstødt og undertrykte og holder fast i deres egne grupper og så videre, eller ender med at holde fast, ikke? Fordi de føler sig forkastet, ikke? At de så siger, at man må ikke fraternisere med undertrykkerne og alt det der, ikke? Ja. Det er jo forståeligt nok. Og derfor, da jeg kunne forstå det blandt de sorte, ligesom jeg kan forstå det blandt indvandrerne i dag, den sammenholdning, ikke? Så kunne jeg selvfølgelig også føre det over på religioner, som føler sig troet, ikke? Altså minoritetsreligion og så videre, ikke? Jeg tænker på lige nu, det var Karen Vest, der forleden dag, hun er en af de værste islamofober i Danmark, godt, ikke? Hun foreslog forleden dag, at yazidierne, de skulle, alle de der frygtelige altså flygtninge fra islamisk stat, de skulle da inviteres til Danmark, ikke? Jeg tænkte bare på, det var da de første danskere, der ville reagere imod, ikke? For er der nogen, der praktiserer din form for social kontrol, man må ikke gifte sig ud af gruppen, og alt det der, altså, det der yazidierne, ikke? Ja, ja, og tørklæder, og ja. Så til med ærestrab, og jeg ved ikke, hvad de har, ikke? Danskere vil da øjeblikkeligt reagere med på dem, selvom de er offer for en endnu værre filosofi. Men det her paradoks med at tolerere intolerancen, eller ikke at tolerere intolerancen. Hvor står du der? Ja. Altså, det er faktisk et punkt, jeg selv går og slås lidt med. Ja. Fordi på en eller anden måde synes jeg ikke, man skal tolerere folk, der siger, at homoseksuelle skal dø, eller smides ud fra huset, eller hvad nu er. Ja, huset måske. Det er okay. Men altså, skal vi tolerere intolerancen, eller er det det, der hjælper? Jeg ved ikke, hvad du mener, skal vi gribe det an? Vi skal tolerere mennesket, der er undertrykt af den der intolerante religion, ikke? Lad mig tage Hizb ut-Tahrir. Jeg er fyldt med hjem derhjemme, min dagligstue med Hizb ut-Tahrir, ikke? I mange år, og kristne og så videre, for at påvirke dem, ikke? Hvis de føler sig lukket ud, ikke? Og de er meget intellektuelle, så dem kan man snakke med og så videre, ikke? Modsat nogle af de der tabere rundt omkring, ikke? Der ryger has, ikke? Men de gør faktisk et stort arbejde, og prøv så lige at anerkende, jo, det de gør for at hjælpe dem, de har en stor forståelse for, hvad der sker med andre muslimer i Danmark, ikke? Og hjælper mange af de der hashtagere, så de ikke bliver terrorister. Der må jeg lige, nu har jeg lidt problemer med Ida der, hvor hun sagde det der med, jeg er ikke enig med Hizb ut-Tahrir, men det er jo netop dem, der det handler om at elske, ikke? Fordi først når de får dem, føler sig elsket, får man dem inden for hjem. Jeg inviterer dem til det, jeg kalder kaffebønnemøder hjemme hos mig. Kaffe og bønnemøder. Ja, ja, ja. Og så ligger vi og beder sammen, ikke? Og de er altid imponeret, når jeg viser præcis, hvad retningen er til Mekka og alt det der, ikke? Fordi det lærte jeg min amerikanske agent, ikke? Han var sort muslim, ikke? I alle de år, når han kom og besøgte mig i Danmark. Han målte jo straks det der ud. Så sidenhen, når jeg har alle mine muslimske venner på besøg, jamen de er så imponeret. Jeg ved præcis, du skal kigge op der, ikke? Så var der en af dem, og det var en Hizb ut-Tahrir, ikke? Jeg fik ind i, nej, han gad ikke lige at bede foran de andre, ikke? Jamen, så går op i et værelse derovenpå, og der lå min datter, sådan en stak BH over det hele. Han lå faktisk, så jeg, og bad til min datters store stak BH. Ingen problemer, ikke? Nej, jeg oplevede faktisk her for et par timer siden, ikke? Jeg var fik pludselig en opringning fra Hurne Efterskole, hvor jeg var oppe og holdt foredrag i sidste uge, ikke? Og de havde deres elever med i København, og måtte de ikke lige se Ubuntu-huset, som jeg holdt foredrag om. Og så cyklede jeg lige, jeg bor 5 minutter derfra, og cyklede derovre. Ikke? Og inden de vadede ind, så kom der pludselig en stor malaysisk kvindegruppe, ikke? Alle sammen i tørklæder og så videre, om de ikke godt måtte komme ind og bede i kvindemoskeen. Jo, jo, værsgo. Så tog jeg og åbnede døren, og ind, så sad alle
de der Crossing Borders, jeg også huset derinde, afrikaner og alle mulige andre, de stadig holdt møde derinde, ikke? Og jeg sagde, jeg har et lille problem her, ikke? Der kom en helt malaysisk delegation, ikke? De vil godt ind og bede, kan I ikke lige skynde jer, eller også kan de bruge baggulvet dernede, mens I holder møde, ikke? Og men de flyttede sig efter 5 minutter, ikke? Og så kom de der ind, ikke? Men det er faktisk det, jeg elsker, ikke? Når I snakker om det der med det offentlige rum, religion må ikke fylde for meget, ikke? Jeg har lagt mærke til i de 30 år, jeg har holdt foredrag i USA, og mine foredrag, de er sådan 5-6 timer lange, ikke? Så de ryger altid ind i muslimernes bedetime, ikke? Så men det er jo aldrig et problem, ikke? Når det er jo så nogen, der gør det til. Når bedetimen kommer, ikke? Jeg kører, det er amerikanske billeder, der kører på et stort lærred, ikke? Så folder de bare deres bedetæppe ud, det ligner det her, ikke? Vi kan faktisk tage en bøn med det samme. Nej, det er... skal du komme jeg har skal. Ikke lige... Og så ligger de og bærer der, men det, jeg altid har lagt mærke til, de bliver ved med at kigge op, fordi nu har jeg mange nøgenbilleder med i mit show, ikke? Og det kan de jo godt lide. Og de lytter til, og på den måde føler jeg, at de får min grundtvigianske eller danske, alt det der velfærdsstatsværdier med sig. Dem, jeg har problemer med, det er katolikkerne. Fordi inden der er gået 5 timer, ikke, så ryger jeg derover og bedetimen der ved midnat, så står de pludselig op før midnat, ikke? Og så marcherer hele salen på 500 ud for at gå over i kirken, i stedet for at se resten af mit show, ikke? Altså, de kristne har jeg ingen tolerance over. Muslimerne, dem kan man da fungere. Så. Hvad med Jehovas vidner? Der var der ikke noget ind til, nej. Nabo derhjemme er Jehovas vidner, jeg elsker ham, og går og driller hinanden hele tiden, og han slaver mig med til sine møder i herude på Frederiksberg, ikke? Og så videre, ikke? Ja, det er på Ellersundsvej. Men det vigtigste er, jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad I laver inde i den religion. Nej, det er jeg ikke. Det, jeg vil sige, det er, fordi det er jo... lad mig lige bruge parallellen til Hizbut Tahrir igen, fordi det er jo den kristne, eller den muslimske Jehovas vidner, vi taler om. Absolut, det er en ting. Ja. Og dem kunne jeg fra tidligste øjeblik, altså de slynger om sig med de der floskler, jeg dels havde hørt fra min madmor og alle vores intermission ude i Vestjylland i min barndom, ikke? Og der var min madmor på den anden side af gårdspladsen, altså det var en frelsen engel for min mor, som var sindssyg, ikke? Og derfor fik jeg kærlighed fra intermission, ikke? Og elskede de der intermissionsfolk, ikke? Og sad og bad med dem og alle deres bønnemøder, ikke? Min far var præst, ikke? Var grundtvianer, og han fik enormt meget respekt for at faktisk få dem ud af intermission, eller i hvert fald få dem til at danse og spille kort og drikke og alt muligt. Så er vi jo allerede det er jo, langt stykke. Det er skridt på mig. Det skridt på mig. Men alt det der kunne jeg jo høre med det samme, jeg gik til Hizbut Tahrirs møder, ikke? Det er jo de samme floskler, blandt med marxisme. Ja, ikke? Ja. Og den side havde jeg også med fra min ungdom. Ikke? Mm. Altså alle de floskler med rød magt, eller hvad er det, magt til folk, det pjat, ikke? De siger bare Allahu Akbar og sådan noget, ikke? So what's the difference? Jamen, det er jo og det er det samme utopia, ikke? Og så er de totalt fredselskende over alt i verden, Hizbut Tahrir, ikke? Ingen steder er de voldelige, ikke? Vi er meget enige der, fordi for blandt de års videre var der og mange, derfor, der var socialister, okay, og så blev de års videre, ikke? Så er debatten, altså så er det jo bare med at få dem ind i stuerne, ikke? Og der har vi sammen, Shirin og mig... Det er jo ikke bare med... Nej, nu skal jeg lige... Det er en lang historie her. Det er jo ikke bare med at få religionen ind, fordi... I stuerne, eller få dem ind i stuerne. Altså, hvordan har du det i forhold til at tænke sekulært? Og sige, at vi er nødt til at skille stat og religion ad. Sådan så ikke én religion har en særstatus. Altså, alle religioner har lighed. Ja. Men ikke... Ingen har nogen særstatus. Hvordan har du det med den tanke? Altså, jeg tror nok, jeg blev lidt præget af min far, ikke? At folkekirken er nødt til at være statsstøttet, for ellers kommer der jo ingen til at finansiere ham. Men det er jo en tilståelsessag. Altså, det kan vi godt. Men derfor synes jeg, at alle vores nye religioner skal da selvfølgelig statsstøttes på samme måde. Nej, hvorfor ikke bare sige, at ingen af dem skal statsstøttes? Eller også det. Men, ja. Jeg blander mig ikke i småting. Ja.
elsk menneske, ikke? Og så tage alle de der ligegyldige diskussioner et andet sted. Ikke? Det er politikere som Ida Auken, der skal tage stilling til det. Det handler om i dagens Danmark, hvis vi vil give muslimerne danske værdier, det er, at de føler sig elskede i det her land, og ikke fordømt og udstødt og marginaliseret og hele tiden. Ikke? Fra barns ben får de at vide, du er noget skidt i det her land. Ikke? Jeg er helt med på den der. Der hvor jeg så vil spørge dig, hvad er Jakob Holds mening? Er en opdyrkelse af de kristne værdier, er det rette svar imod det syvhovedede sømonster islam? Jamen, jeg ved ikke, hvad en opdyrkelse er. Vi går i kirke og finder de der til. Jeg er også begyndt at gå i kirke, men det er så, fordi jeg har fundet en fornuftig præst. Det er jo dit problem, jo. Altså, jeg ved ikke lige, hvad du har gang i. Har du været jeg vil gerne... Jeg har sagt til Katrine Lilleør, som er min præst, det er for på landet. Alle tror, de er blevet muslim. Jeg er nødt til at bruge dig. men altså, hvad mener du om den bevægelse? Fordi jeg mener faktisk, altså, ateistisk selskab, ja, man kan grine lidt af det, og vi er nogen, der ikke kan lide Gud og så videre. Men hvordan kan du ikke lide noget, du sikkert ikke tror eksisterer? Nej, jamen det, sådan har det jo. Jeg har sådan en vis Gud eksisteret, sådan som jeg havde troet på ham. Du skulle tænke på at tro på ham hele mit liv, ikke? Så vil jeg jo sige, at han er jo psykopat. Altså, sådan har jeg det. Men lad nu det ligge. Altså, det her med... nu tager du fucking tråden, mand. Altså, det her... Så begynder jeg at forholde dig til det rigtige mennesker. Nej, nu er jeg på den igen her. Ateister, jeg tror bare... Jeg mener faktisk ikke, det er en uvæsentlig sag. Fordi at hvis du ser højrekræfterne, de højre nationalkonservative kræfter i Europa, Le Pen, hvad hedder de, Front National, ikke? Eller AfD, og vi har Brexit, og vi har det gyldne daggry, og vi har Orbán, og vi har... Ja, så over i USA, der har vi jo Trump. Nationalkonservative kræfter, som alle sammen er det til fælles, at de faktisk omfavner religionen, fordi at det virker som om, at det er et godt værktøj for dem. Få af dem, tror jeg, der gør det. Men nogen gør det. Prøv at se Dansk Folkeparti. De taler meget om kristendom. Og de får kristendom ind i regeringsgrundlag og i... Nej, de er nogle flok hyggelere. Det er jo værre hygge. Men altså, det jeg elsker i alle religion, det er hyggelere. Det er sådan noget, vi kan dyrke. Men ser du det ikke som... Kan det ikke være en trussel? Hvad for noget? Ja, altså den her altså underliggende... Jeg føler, højere kraft er en trussel, men det er fordi... Vi i Europa, ikke som amerikanerne, har lært at integrere os med vores indvandrere. Ikke? Amerikanerne inviterer dem straks på kaffe, og dem, der flytter ind i nabolaget. De var faktisk slaver i 200 år. Jeg har været til 40 muslimske bryllupper, ikke? Ja. Og der sidder sådan en forkølet skare på en 5-6 etniske danskere hver sted. Ikke? Ja. Ja. Og de siger, vi har ikke flere danske venner. Ikke? De elsker danske venner, men de har ikke flere, fordi danskerne ikke gider at integrere sig med deres naboer. Ja, men det er du ret i. Men så lad mig spørge på en anden måde. I stedet for at sige, at kristendommen er vores... skjold imod islam, som truer vores samfund. Altså, lad os nu bare købe den der, ikke? Vil det ikke være bedre at sige, at frontlinjen går ikke mellem to religioner? Frontlinjen går imellem oldnordisk, eller mellemøstlig tankegang, og humanistisk tankegang. Jo, kan du købe den? Ja, det er din måde at sige det på. Ja, hvad vil du sige til det? Hvordan vil du sige det? Bare vi lærer alle de mennesker, vi har omkring os. Så lad være at putte det i alle mulige store humanistiske, alt mulige filosofiske. Hvad nu, hvis du boede i en landsby, hvor de var nazister? Den du møder derude på gaden, lad det menneske føle sig elsket, og ikke i samme øjeblik, du den er ser tørklæde på dem, ikke? Så tænker du sådan og sådan, ikke? Der er en kendt dansk, nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder, en kriminalforsker, han skrev en bog, der hedder man jager et monster, men man finder et menneske, ikke? Du talte selv om massemordere før. Selvfølgelig er det mennesker, det er jeg godt klar over, og derfor jeg kan som udgangspunkt lide alle mennesker, ikke? Mm-hmm. Altså, Thomas Helmi er lidt problematisk, det er en helt anden diskussion. Så langt kan jeg jo godt forstå dig, men vores religionskritik, når vi taler ateistisk selskab og min person, den går jo på idéerne, den går ikke på mennesket. Når jeg kritiserer Jehovas vidner, så er det ikke, fordi Jehovas vidner er dårlige mennesker. Det er dygtige mennesker, det er ressourcestærke, venlige, rare mennesker, på alle mulige måder.
Og alle, der findes jo brødende kar alle steder, så det kan man ikke, det er jo det der whataboutery, det vil jeg slet ikke ud i. Mm-hmm. Men det er idéerne. Ja. Altså, så du taler meget om, at vi skal elske menneskene. Ja. Men skal vi ikke kritisere idéerne? Nej, fordi det jeg mener, når vi, og især folk, der sidder på magten, og det er politikere, der hele tiden kritiserer muslimer og ditten og datten og så videre, ikke? Jamen, de mennesker, der føler sig kritiseret ovenfra, og dem, der sidder på magten i samfundet, ikke? De lukker sammen sig selv. Og jo mere de lukker sammen sig selv, jo mere udfører de social kontrol over for sådan nogen som dig, ikke? I det øjeblik, du blander dig med dem, ikke? Og de føler sig elskede, så åbner de sig op. Og det er egentlig det, jeg vil sige med de der hisposerier. De møder, vi havde, selv en af topcheferne for hisposerier under et af vores møder hjemme hos mig, hoppede af. Mohammed He, nu arbejder jeg sammen med ham i Københavns Rådhus, ikke, om afradikalisering og andre. Ikke? Mm. Men det er jo kun ved, at de føler sig inkluderet i et selskab, ikke, og man taler til dem i deres egne termer og så videre, ikke? At man påvirker dem. Ikke? Jeg ved det, nu har jeg ikke i USA haft så mange Jehovas vidner, men Mennonit og Amish, og der er enormt mange af de der lukkede kulturer, ja. Og jeg synes, det er faktisk enormt let at arbejde med. Men de skal føle sig inde i varmen, ikke? Og de skal, det sidste, de har brug for, det er nogen, der står i et selskab som jeres eller politikere, der prædiker dem imod og siger altid forfærdelige. Vi ved alle sammen, at det der social kontrol, at det er noget forfærdeligt noget, ikke? Men mennesker, der er født ind i en religion, og det har du sikkert også oplevet, ikke? Og blevet slæbt som 2-årige med deres mor hen i synagogen, eller moskeen, eller kirken osv., ikke? Jamen, de ender med at elske deres religion, og ingen skal tale den imod right or wrong. Og det er udgangspunktet, ikke? At alle mennesker elsker deres religion, ikke? Og så, hvis vi vil påvirke dem ud af den religion, eller bare at lempe nogle af de værste træk i den religion, fordi det er også tit, det bare det handler om, ikke? Det gør du kun ved, at vi for det første aktivt integrerer os med dem, blander os med dem, og de føler sig elsket. Prædikner udefra, politikere, alt det der. Altså, jeg vil sige, det er nærmest de danske politikere, der har skabt hizbuterier og tilsvarende og bevægelser i Danmark i dag. Ikke? Så fordi du går... de har lige siden, jeg kan huske lige siden 2000... Jeg vil give et godt eksempel, fordi jeg husede inde i min lejlighed i Købmagergade op til 66 arabiske flygtninge i 80'erne. De kom og bankede på, og jeg tænkte ikke over, at vi har altid været et åbent menneske, ikke? Og fik dem ind. Ikke? Der var ingen danskere, der tænkte på dem som muslimer dengang. Der var højst 5%, 5 af dem, der bad, fordi de brugte mit soveværelse som bederum. Ikke? De var bare vanemuslimer, ligesom vi er vanekristne. Så omkring år 2000, så var der et genialt dansk parti, der fandt på at kalde de der brune mennesker eller fremmede mennesker for muslimer. Og så blev det pludselig helt i orden for alle os frisindede og radikale og alle mulige andre at hoppe på racismevognen, ikke? Og slå dem i hovedet med, at du er muslim, du er muslim, du er muslim. Hvad skete der så? Og det var det, jeg så med de mennesker, jeg selv havde haft boende. Fra det øjeblik, hvor de ikke følte sig elsket i det her land, som de kom med forhåbning om at blive en del af osv., ikke? Og de følte sig udelukket, så begyndte de at vende sig mod det samfund, så begyndte de at hakke hinanden i hovedet med, du skal være muslim, du må ikke blive som de danskere, der ikke kan lide os. Og det er der, det gik galt for os. Det er der, det gik galt i Danmark, at vi ikke tog imod dem, der kom med kærlige arme, ikke? De følte sig velkomne. Og vi gav dem vores danske værdier, det gjorde vi faktisk. Fordi mange, når jeg kommer i moskéerne i dag, ikke? De gamle mænd, de ved jo alle sammen, hvad mandelgaven er. Men deres børnebørn gør ikke. Jeg spørger dem, hvorfor ved de ikke noget om det? Det må du ikke sige højt, mens de hører det. Men da vi kom hertil som unge fremmedarbejdere i 60'erne, ikke? Der havde vi jo alle sammen danske kærester. Ja. Og blev slæbt med til jul og fester i en uendelighed. Dengang gav vi vores danske værdier til dem. Ikke? Det var noget med leg og fester i en hinanden. Da de så begyndte at hente deres familie op, så begyndte vi at lukke dem ud.
hvordan skulle de så få danske værdier? Er det kun værdier? Det, der er grunden? Og så begynder vi at bebrejde dem for, at de ikke får danske værdier. Er det kun det, der er grunden, at vi lukker? Ja, det mener jeg, at fordi integration er en tovejsproces, og det er det, jeg har lært, fordi jeg er meget præget af Amerika. Ikke? Okay. Og Amerika har altid været et multireligiøst og multietnisk samfund. Ikke? Det er kun de sorte, de ikke vil integreres med. Og derfor har jeg mest set social kontrol blandt de sorte og for de hvide. Ikke? Husk lige på, nej, prøv at gå ud og spørg jeres lokale pakistanske mandevenner, ikke? Hvad vil du sige til din søster? Dem har jeg mange af. Ja, hvad vil du sige til din søster gifte sig med en dansker? Jeg taler. Men så gå rundt i New York og hop på taxaer med pakistanske taxisfører og spørg det samme, stil samme spørgsmål. Og så siger de, oh, my sister is already married to a Christian, white American, good Christian. Og så videre. 40% af muslimer i Amerika, hvor de følte, i hvert fald indtil Trump, følte sig inkluderet og elsket, opgav den der social kontrol. Ikke? Men i Danmark holder de fast i alle deres værste værdier, de kommer fra i de der. Og det har jo ikke noget med religion at gøre, det har jo noget med stamme og klan og alt muligt. Man må ikke give sig uden for klan, ikke? Og så danskerne, de får det bare galt i halsen, tror jeg, det er noget med religion, ikke? Det stod i en gammel bog i stedet, ja, at det ikke var spist. Nej, jamen, det gør de jo ikke i USA. Nej. Det er jo det, jeg siger. I praksis, så lever de jo ikke op til det der, ikke? Og det er derfor, du elsker Hitler. Nej, jeg elsker Hitler også i Danmark, fordi når jeg til de der muslimske bryllupper, ikke? Det er jo så sjovt, ikke? Så kommer brudgommens far, altid, det er jo typisk sådan 600 gæster, ikke? Skridtene igennem lokalet med en flaske ærkevidt, og sætter den hen på et danske bord. Og så klapper alle muslimerne, fordi så ved de, at danskerne er glade. Ikke? Det er det eneste, der drikker derinde. Jeg går så ned med alle de unge mænd og står og drikker ned ved bilerne. Ikke? De står jeg bare de står derude og drikker deres rakkig. Og det er den form for hyggeleri, jeg elsker i alle religioner. Ikke? Og når alle mennesker er hyggelige, så kan vi jo lige så godt elske hinanden. Ikke? Det her kunne vi jo sidde og snakke om i 100 år. Men vi skal jo give folk lov til at stille nogle spørgsmål, tænkte jeg også. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg har sådan et ord. Demagog, der også hænger lidt. Du kunne være en fremragende demagog. Er du demagog? Nej, fordi ved du hvad, det handler om, det er netop ikke at være demagog, det er om at lytte, når man er sammen med de andre. Jeg stiller aldrig spørgsmål, når jeg sidder. Nu sidder de i synagogen i aften blandet. Jeg plejer, når jeg kommer i synagogen, så plejer de jo, kvinderne sidder deroppe og mænd dernede. Jeg stiller aldrig spørgsmål til det, ikke? Hvor? Og det gør jeg heller ikke. De sidste to dage hvorfor har jeg ligget ude i moskeen i Hvidovre og bedt sammen med 200 mænd. Ikke? Hvorfor? Fordi min bedste ven, vi var kun to mænd, der sad i kvindemoskeens bestyrelse. Og vi var faktisk grunden til, at den blev til en kvindemoské. Fordi da vi havde en afstemning om det, der stemte mig og Hisham for. Og der var en stemmes flertal. Og derfor blev det en kvinde måske. Shirin Kankang, som flagrer rundt i verden og bliver inviteret af Macron i LUC-palæet. Og i går, der holdt hun hard talk for BBC for millioner af muslimer i verden. Ikke? Hun er da kun blevet kendt, fordi mig og Hisham, vi stemte for, at det skulle være en kvinde måske. Fordi vi var jo mænd, ikke? Så vi ville helst se kvinder omkring os. Ikke? Han er desværre lige død, og jeg skal til begravelsen, eller afvasken i morgen i moskeen. Jeg har været derude i to dage i træk på hospitalet og så videre. Det er et meget trist øjeblik. Han var en ildsjæl, ikke? Og uden ham, han kom fra med marokkanske rødder, ikke? Men blev præget af det danske frisind og skolelærer og psykolog og alt muligt, ikke? Han følte, der skulle ske en reform inden for islam, ikke? Og det kræver mod og gå imod sit bagland, ikke? Og det er et kæmpe problem, vi har inde i moskeen, eller kvindemoskeen, ikke? At der er enormt meget modstand derude, ikke? Men der er nogen af os, der er nødt til at tage de kampe, og den kamp kan man kun gøre, eller effektivt gøre ved at blande sig med de folk og kærligt indenfra, ikke? Der er i hvert fald 1000 spørgsmål i det her. Må jeg komme med en lille bitte anekdote, jeg kommer i tanke om? Undskyld, hvis det er dårlig smag, men de kender jo dig, de kender ikke. Men altså, Flemming Rasmussen, han er sådan en dansk producer, der har produceret alle de store danske navne, og Metallica.
alle de gamle bands. Han havde også Cat Stevens, ham med Morning Has Broken, en fantastisk sang. Han blev så på sine senere dage meget rabiat muslim, ja, og så da han var, da han var ude i Sweet Island, så spurgte han, hvad for en retning han skulle bede i. For, altså den rigtige retning, ikke? Og der var en eller anden studietekniker, der mente, at det var vist nok den vej, ikke? Og så, ja, så fandt han ud efter 14 dage, han havde bedt med røven til Mekka i 14 dage. Må jeg så fortælle en sand anekdote? Den er rigtig, den her. Jeg kender Flemming Rasmussen. Jeg vil ikke benægte det, fordi jeg ved præcis, hvad vej han beder. Jeg introducerede Cat Stevens hver aften i The Gaslight i New York i min ungdom, ikke? Og jeg skulle gå ind, der var altid to musikere på, og jeg anede indre musik, ikke? Og værtinden havde bare givet mig en sadel, ikke? Nu er det den, ikke? Og nogle gange så kom jeg til at introducere den forkerte, ikke? Let's give a warm hand to Cat Stevens, og jeg blev gode venner med ham dengang, ikke? Så konverterede han, og så flyttede han derned til Dubai, og der var jeg nede og besøg ham her for nylig, og han tog mig med i moskeen, ikke? Og vi bad sammen, ikke? Og derfor ved jeg præcis, hvad retning han beder i. Jeg har billeder af ham liggende og bedt dernede i Dubai, måske. Altså, som det, Yusuf Islam, ikke? Og så videre. Og det, hvem var det, der inviterede mig ned? Det var ham, den danske Isam B. Ikke? Ja. Som er gode venner med ham. Yes. Ja, det er klart. Ja. Ja, det er klart. Nå, men nu synes jeg simpelthen, at vi skal åbne for nogle spørgsmål for den her løse diskussion. Hvis det er okay med dig, Jacob. Jeg er slet ikke færdig med min introduktion. Nej, fordi du har 5-6 timers foredrag her. Vi slet ikke hører dig på din Ubuntu-hus nu. Men det kan være, der er billeder på og det hele. Folk, jeg er jo ligesom Jesus. Jeg bruger billeder. Han er ligesom Jesus. Lad os holde den der. Men jeg bruger altid billeder, fordi det rykker mere end bare at sidde her og fyre noget. Når der skal laves en film om dig, Rane Grasen, ikke? Så, ja. så skal der stå, at han var ligesom Jesus. Nej, det må lige komme ud af det der, ikke? Nu bliver jeg misforstået. Du har givet mig for mange øl her. Sorry. Nej, skal vi ikke åbne det for nogle spørgsmål? Okay. Hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål til Jacob Holt om alt. Det er jo ikke sikkert, at han svarer på det. Jo, der er intet privat her. Nej, okay. Han svarer på alt. Jamen, hvem skal vi sige? Vi har Johannes der. Ja. Jeg synes, du har rigtig meget næstekærlighed. Det synes jeg, vil gerne kompensere for. Men jeg gider ikke at bruge det her udtryk. Nej. Hvad bruger du udtryk? Jamen, det er bare forhold til de mennesker, man møder. Ja, på en kærlig måde. Okay. Det... Ja. Ja. Jeg har... Nu ved jeg, du har noget med Flemmerose og... med Hohen, ja, vi er gode venner. Ja. Hun spørger, hvad landet I gør. Altså, der er en amerikansk, eller en engelsk artist, der hedder Richard Dawkins, der faktisk har stillet sig op på Reason Valley. Han har sagt, at vi skal hunde, spotte. Og landet I gør, religiøse mennesker. Og så tænker jeg ved godt, hvordan du har det med sådan, men jeg tænker, er det skadeligt for menneskets udvikling? Men altså, lad mig give et billede, ikke? Nu er jeg medlem også af Ku Klux Klan, ikke? For jeg blander mig altid med de forkerte. Ikke? Og jeg har lagt mærke til, at de står der ikke der og holder hånene tale om de sorte, fordi deres sorte venner, de står altid i en rundkreds, når de holder i skoven der, når de holder deres korsafbrænding. Og der er meget få mennesker, der kan lide at såre deres egne venners følelser. De er jo gode venner. De går på jagt sammen, ikke? Det ser jeg dagen efter. De står og hyler og skriger lidt, de der kubelsklanfolk, ikke? Men det er meget få mennesker, der bryder sig om og sårer deres venners følelser, ikke? Og det er ikke et problem for Dansk Folkeparti, fordi de har typisk ingen muslimske venner, ikke? Men hvorfor gøre noget, som man ved sårer sine egne venner? Jeg fatter ikke, hvor folk får det behov for fra. Og jeg kan jo se på Facebook, der er nogen, der virkelig har et behov for det. Min gode ven, som også har kontor inde hos mig, Øslem Sikke, ikke? Altså er der nogen integreret, velintegreret indvandrer i Danmark, så er det Øslem, ikke? Så, og hun er bare svinet til hver dag, skridt hjem til det land, du kommer fra. Hvad er det for et behov, folk har, ikke? Og det vil jeg så lige sige til Flemming Rose, ikke? Og jeg holder meget af ham, ikke? Fordi jeg forstår hans baggrund for Sovjet og alt det der, ikke? Men det var en falsk præmis, ikke? Fordi jeg havde været sammen med Kåre Blytning af skilte steder, ikke? I min kirke havde han holdt foredrag ude på Vesterbro, ikke? Og jeg kunne bare mærke, altså det er jo noget,
muslimer og indvandrere omkring ham, de kan jo mærke, at han udstråler negativ tænkning over for dem, ikke? Og jeg kunne se det hver gang, de holdt sig på afstand af ham, og jeg vidste ikke helt dengang, at han var så negativ, ikke? Og så kommer han pludselig med den påstand, om man ikke kan finde tegner til sin bog, ikke? Og den bliver så gengivet videre af Jyllandsposten, som dengang var lige så islamofobisk, som den var antisemitisk i 30'erne, ikke? Og brugt. Det var en falsk præmis, det hele startede på, ikke? Og det kunne have været undgået, ikke? Hvis folk bare havde gået ud og integreret sig med de muslimer, så vil jeg sige, at det var ikke de danske muslimer, der gjorde oprør. Akkari var min gode ven, og Abu Laban var min gode ven, ikke? Søde mennesker, jeg synes, de gjorde noget forkert, ikke? Men jeg forstod dem egentlig godt, ikke? Men almindelige danske muslimer, de reagerede ikke på det. De var vant til, sådan skrev Jyllandsposten altid, ikke? Det lukkede. De var vant til at blive svinet til, ikke? Af nogle af mine gamle skolekammerater, som sidder og holder den avis, ikke? Så. Men det er det eneste, jeg vil sige, ikke? Og hvad fik vi ud af det, ikke? Jeg lærte dengang, som jeg sagde tidligere, ikke? Da jeg åbnede mig op, og viste de sorte tillid, al den kærlighed, jeg fik tilbage, så kunne jeg rejse som et frit menneske. Det kan amerikanerne ikke. De kan kun rejse enten blandt de hvide eller de sorte, især så angstfulde derovre skuldrene af dem, de demoniserer. Det racistiske menneske kan ikke rejse som et frit menneske. Men de har mistet friheden, ikke? Og det var det, danskerne oplevede. Pludselig kunne vi ikke rejse i mange af de lande, vi tidligere havde været så populære i, ikke? Racisten mister sin frihed. Det der handlede ikke om islam, det handlede om racisme. Der var en dyb fremmed frygt eller had eller et eller andet i Danmark, og det begyndte man så bare at bruge ved at kalde det islam eller et eller andet, ikke? Det er hvem det, jeg ser i det. Jakob, hvem inviterer du til din juleforrest? Altså, med det, du siger, vil jeg tro, det vil være Pernille Vermund og Søren Espersen og... Jeg går i sang med Pernille Vermunds... Var der selv? Vælger, jeg ikke? Og så ved jeg ikke. Ikke kørser, men jeg går... En af hende, der er opstillet for mig i Esbjerg, flytter jeg ind hos. Jeg bor altid hos Dansk Folkeparti, når jeg er rundt om. Og jamen, det handler enten om at bo hos muslimer eller... Dansk Folkeparti, dem jeg kan mærke, jeg har sådan lidt fordom over for. Der er kun én ting at gøre, det er så flytte ind hos dem. Vi har et spørgsmål her. Okay, jeg starter lige et specielt kort, sted. Kort spørgsmål. Ikke noget med tro. Kort. Det er, at, hvad hedder det, i aften der har vi så haft to gæster. Ja. Det specielle ved dem, det er, at de er børn af præster. Ja. Nu har jeg også lige, jeg tror det er mange, der måske har set Lykke-Per, jeg har selv læst den, og det der med, at man er, ja, og så videre, det er problematisk. Jeg synes i aften, du har ikke rigtig afsløret, som med den der baggrund, du har, ligesom de andre er nu. Hvor er du nu? Jeg er stadigvæk præst, sådan. Nej, men jeg kan ikke løbe fra det, og det har jeg lagt mærke til. Nej, jeg er lige færdig. Jeg forstår også, at du... som du kommer ikke fra Indermission eller Jehova, så videre. Du har en grundvis og så videre. Ja. Men hvordan er det din forhold, dit forhold til religion i dag? Ja, okay. Jeg vil lige starte med at sige, jeg er præsten, ikke? Og det ser jeg som en kvalitet, ikke? Fordi jeg har mange af de mest progressive, jeg har arbejdet med i USA, de var præstebørn. Det hedder faktisk The PK-syndrom. Preacher's Kid Syndrome. De skal ud og redde verden, og de skal alt muligt, ikke? De skal føre troen ud og på et højere plan, og så videre, ikke? Husk lige på, 60% af Baader-Meinhof-terroristerne var præstebørn, ikke? Så jeg kunne også være blevet terrorist, det var jeg egentlig også tæt på at blive, ikke? Nå. Nok om det, Martin Luther King, altså, der er også en anden side, ikke? Det er både en undertrykkende og en frelsende religion på den måde, ikke? Han var også præstebarn, ikke? Så mange af de bedste, jeg har arbejdet med i USA, var præstebørn, ikke? Og så er det sjovt, min lillebror, han var den, der reagerede mest mod min far, ikke? Ikke noget med, at hans datter skulle døbes og så videre, ikke? I dag, der sidder han i menighedsrådet i min fars gamle Grundtvigskirke, ikke? Og jeg sagde, hvordan kan du falde så dybt, ikke? Og jeg er første suppleant i Katrine Lilleørs menighedsråd i St. Pauls Kirke, ikke? Nå, han siger jo det samme som mig, man skal jo have lidt indflydelse, ikke? Det gør man jo, får man jo kun ved at tænke kærligt om de der mennesker.
Jeg synes, du overser, at religion er en magtfaktor egentlig i samfundet. Ja, men... nej, det ved vi, at den er. Så hvorfor ikke få lidt indflydelse på den magt? Jeg kan godt, du svarer ikke på mit spørgsmål. Hvor står du selv i dag? Jamen, jeg står i Katharine Lilleørs, jeg er suppleant. Heller ikke ved. Nå, det vil jeg lige se. En af mine gamle fjender, jeg mødte i kirken ude i hvad hedder det, Kokkedal, alle deroppe, alle de lømler er, ikke? Ham og mig, vi var jo, havde hinanden dengang, ikke? Men vi gik til alter sammen der i kirken i, hvad hedder det nu? Nå, skidt med det. Og i dag, der har han løst sovnebånd for at gå i kirke med mig i Katharine Lilleørs kirke. Ikke? Søren Pind, ikke? Så du kan møde mig inde i St. Pauls hver søndag. Er det slagslånerne? Ja, nej, det er inde i Katharine Lilleør. Det er lidt ligesom at starte med dansk folk. Og det er vi egentlig. Vi lærer aldrig. Du svarer ikke på, hvor du selv står med en religiøs. Nej, fordi jeg ved det. Altså, jeg spurgte, om jeg var ateist. Det er jeg også. Jeg er også kristen, jeg er også muslim, jeg er også jøde, jeg er også... Hvorfor fanden skal folk bare være én ting? Altså, jeg var ved at konvertere til jødedommen i USA, fordi de fleste af mine kærester, det var jøder, og jeg synes, det var de mest fornuftige i USA. Det var de mest progressive i det der reaktionære samfund og så videre, ikke? Så fandt jeg ud af, at det var der en, der jeg hørte meget mere til, ikke? De tror jo på, at vi skal alle sammen giftes ind i hinanden, ikke? Men jeg kunne ikke rigtig blive gift med en af dem, fordi de alle sammen, de hvide i Bahá'í, ikke? De føler, at de skal giftes med en sort, og hvis de er kristne, så skal de giftes med en muslim, eller sådan noget, ikke? Det tror de. Det er jo det, der fascinerer med deres religion. Vi skal have en saga på den 3-4 bænk, der hedder Jakob Holst Love Life, tror jeg. Men vi har lige et par spørgsmål mere hernede. Det er det, der starter. Det er der jo rigtigt, selvfølgelig. Ikke? Der er en her med sort skæg, uden bombe, tror jeg. Mm. Yes. Nu er det farligt, den er sort. Sorry. Jeg synes, det er rigtig fint at høre dig fortælle din historie om, og også omkring dit syn på medmenneskelighed, og hvad du ligesom vil kalde åbne arme, eller i hvert fald den her måde, du griber dit menneskesyn an på, og træder indenfor i forskellige stuer, og inviterer folk ind i stuer. Det er rigtig fint. Men vi som ateister har jo den tilgang til... At man ikke skal blande sig med de andre. Nej, hvis jeg lige måske. Vi har netop den tilgang til det, at det her ikke er religiøs betinget, at man har de kvaliteter. Der er vi enige. At det kan komme i kraft af opdragelse, kultur osv. Det er jo det, der er pointen med, at vi som gruppe ikke tilvælger en specifik ting, men fravælger nogle forklaringer på aspekter i livet, som vi ikke synes hænger sammen, altså i religiøs kontekst. Ja. Og hvad har du af kommentar til det syn på, jamen, på din egen tilfælde? Bare I holder det for jer selv, er ikke ude i det offentlige rum. Dejligt. Nej, nu er jeg bare drillepind. Altså, so what? Altså, men hvorfor sidde og stille spørgsmål til alle de ting der i de andre religioner, ikke? For vi forstår dem jo ikke. En lille tillægsspørgsmål. Ja. Grunden til, at religion for os er en problematisk ting, er jo, at det går ud over en del mennesker, som ikke har mulighed for at sidde op og få en bajer og have spotlight og ja, tage billeder og dokumentere deres. Altså, der er jo rigtig mange mennesker, der lider under det her. Ja. Og derfor har vi jo en stor interesse i, at mennesker, som er fritænkende, om man så vil kalde, som du så er, rent faktisk stiller sig op og siger, jamen jeg er jo hverken buddhist, eller religiøs, eller jøde, eller så videre, og dermed definerer du dig faktisk dig selv som ateist, for det er jo det, vi siger. Eller multireligiøs. Jeg gider ikke at hænge på alle de der knager, ikke? Men mit modspørgsmål til dig er, hvad vil du gøre ved det? Det er jo ikke nok at bare prædike imod det. Hvorfor så ikke påvirke de folk, der du synes, der fylder for meget? Men din tilgang er rigtig god. Jeg synes, du har faktisk rigtig god pointe i det der med, at måden, man kan, lad os kalde ordet omvendt, for det er jo selvfølgelig en udkommende til en vis grad. Tag med i... Nu er det jo... Det var bare et spørgsmål. Men inden jeg er nødt til at svare på det der.
For mig har det altid handlet om at blande de mennesker, der er fordomme over for hinanden. Ikke? Jeg har lavet en kvinde måske, som en af de første i verden. Ikke? Jeg er også i gang med at lave en kvindesynagoge i det samme lokale, fordi vi arbejder sammen med den kvindelige rabbiner ikke fra Malmø, ikke? Og hun kom, og jøderne er inde hos os. De fester og holder deres fester, ikke? Pesach, og I er velkommen den 2. december ikke? Til Hanukka, ikke? Og så videre, ikke? Og det holder vi muslimer og jøder sammen, ikke? Og kristne selvfølgelig, og buddhister, og jeg ved ikke hvad. Og det gør vi næsten hver torsdag, der har vi spise middag for de forskellige religioner, ikke? Det er jo det handler om, at påvirke hinanden, ikke at prædike fordomme om hinanden, og sige, religion er forkert. Lad dem alle sammen føle sig elsket, og så ændrer de sig. De mennesker, der føler sig elsket, de ændrer sig, og bliver til sidst ligesom os. Alle religioner har jo indbygget en idé om, at de er sandheden, og derfor er alle de andre ikke sandhed. Ja. Så derfor peger alle religioner jo på andre religioner. Ja. Men det er jo derfor, det er fantastisk at få dem samlet. Ja. Hvor de begynder at åbne sig for hinanden, ikke? Og ser, hvad er det for noget fis, vi har lært derhjemme. Ikke? Så begynder de at åbne, og det er jo det, jeg oplever, når jøder og muslimer, de fester sammen inde hos mig. I skulle se mine lokaler inde i Købmagergade, når de danser jødiske kædedanser rundt, ikke? Og muslimerne deltager. Ikke? Jamen det, men der er en trist ting, fordi vi kræver hele tiden i Danmark, at de der muslimer skal assimilere sig. Pjat! Problemet med jøderne er, at de har assimileret sig så meget, så det mest er de gamle jøder, der holder fast i de gamle jødiske traditioner. Og det kan jeg se, når de holder deres jødiske fester derinde. Ikke? Det er næsten ikke deres børn, der kommer. Det er kun de gamle. Mange af jer vil følge jer velkommen. Jeg håber i hvert fald ikke. Og det synes jeg er trist, at folk ikke kan holde fast i deres gamle traditioner. Ikke? Ja, jeg vil sige, at jeg håber i hvert fald ikke, at du anser ateismen som sådan, for at være en form for racisme i hvert fald. Det er i hvert fald ikke det, vi talerøg for. Men jeg har faktisk aldrig skænket jer. Det er ikke værre. Det er skide godt. Ikke at blive anerkendt. Nej, det er fantastisk. Det er sådan, vi har det med Gud. Der er et spørgsmål hernede fra Anders Stjernholm, så det gælder om at spænde hat og briller nu. Mens han stiller det spørgsmål, så vil jeg godt lige, når du har sagt alt det der, ikke? Hvornår tager du til... Og det skal du ikke svare på nu, fordi nu skal Anders have lov, ikke? Ja. Hvornår tager du til Saudi-Arabien og laver en bog, der hedder Saudi-Arabiske Billeder? Du skal ikke svare på det nu. Ja, nu er jeg blevet for gammel. Anders? Jeg føler du nogensinde, at du lyver, eller med et mildere ord, manipulerer, når du skal være diplomatisk for at nå for? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi det tror jeg, vi alle sammen gør lidt. Ikke? Jeg vil sige, at jeg meget tidligt lærte at kun være, og det lærte jeg egentlig fra Bob Dylan, to be an outlaw, you have to be completely honest. Ikke? Fordi jeg lærte, hver gang jeg snød lidt på vægten, ikke? Så var mit kropssprog, så sendte det ikke de signaler ud, som fik folk til at smelte sig omkring mig. Ikke? Så hvis ikke man er fuldstændig ærlig hele tiden, i det, man siger, og det har man jo så mange muligheder for at praktisere, når man vagabonderer eller holder foredrag, som mig hele tiden blander sig med folk. Ikke? Det er noget andet, når man er foredragsholder, der tror jeg måske, man lyver lidt mere, ikke? Fordi der er man nødt til, fordi man har så kort taletid og ligesom generalisere, og jeg ved ikke hvad. Men når man står og forholder sig til mennesker derude og beder sammen med dem, ikke? Er man nødt til at være fuldstændig ærlig. Ikke? Jeg ved, at de der hisbotteria-folk, jeg fik påvirket, jeg sad og roste dem, ikke? Jeg kan høre, at du allerede om 15 år, så sidder du i Folketinget. Hvad? Tror du? Så kunne jeg se, at de rankede ryggen og så videre, ikke? Og så vidste jeg, at de allerede var på vej, ikke? Altså, men jeg vil bare sige, når de kan mærke, at man virkelig mener det, og jeg mente det, fordi mange af dem er enormt artikuleret og veluddannet, og de fleste af dem, der jeg arbejder med, de er ude af det, ikke? For længst, ikke? Så det er så... Nå, undskyld. Når du er medlem af de her organisationer, når du tilslutter dig af de her forskellige tanker, så er der jo på et eller andet tidspunkt, når du er nødt til et eller andet sted at være uærlig, for at kunne tilslutte dig så mange forskellige ideer. Hvorfor? Fordi nogle af dem er jo modsatrettet. Nå, jeg synes, det var sjovt, fordi nu er jeg webmaster for Ku Klux Klan, så spurgte jeg muslimerne i Danmark, ikke?
jeg var også webmaster for muslimerne. Det er ikke muslimer. Løg, nej, jeg var også webmaster for muslimerne i Danmark, ikke? Er det i orden, jeg er webmaster? Det synes de jo bare var sjovt, ikke? Så man skal bare være ærlig, ja, at man er både det ene og det andet. Må jeg spørge om ting, og det er måske et afrundende så her. Ved middag er der nogen, der virkelig bare ender med noget. Okay, jeg har et enkelt spørgsmål. Og det er det her med, vi har lige haft det her med håndtryk og ikke håndtryk og bla bla bla. Du taler hele tiden om at bede med folk. Bede med folk. Nå, jeg er sammen med en muslim, jeg beder med ham. Jeg er sammen med en kristen, jeg beder med ham. Jeg er sammen med en buddhist, jeg beder med ham. Jeg ved ikke, om de beder, men er hinduist så i hvert fald. Ikke? Hvornår bliver det til, at de er sammen med dig om ikke at bede? Ja, men hvorfor skal man... Altså, jeg er ateist. Hvorfor kunne jeg ikke være sammen med nogen af dem, hvor de sagde til mig, okay, i dag, der beder vi ikke. Fordi det er ikke dig. Ja, det med håndtryk, lad mig lige sige... Ja, der sprang du lige hen over spørgsmålet. Nå, hvad var det, du sagde? Hvornår er det, at de skal være sammen med en ateist som mig om ikke at bede? Om ikke at bede? Hvorfor skal... Hvorfor skal man vende sig? Rundt og bærer hele tiden. Hvorfor skal man vende sig mod? Det er der det meste tiden. Ah, der er jo folk, der kommer rosenkrans, og så muslimer bærer 5 gange om dagen, og så er der ikke de andre. Altså, pjat, det er jo kun noget, de gør ud af til. Hvornår skal et religiøst menneske lade være med at bede sammen med mig? Jamen, hvad bærer du? Jeg bærer jo ikke. Nå, jamen, der er der ikke noget problem med det. Jeg har ikke mødt endnu en muslim, der har nogle problemer med at være sammen med andre. Ikke? Jeg kan huske nogle af dem, der ikke ville give hånd, kvinderne ikke i begyndelsen, ja, ikke? Så mødes man sammen til en begravelse eller et eller andet, ikke? Og så står man og græder sammen, ikke? Så bliver jeg kommet op og giver den der vidunderlige søde kvinde et ordentligt kram, ikke? Og bum, der er det i orden, og så næste gang jeg møder dem, så begynder de at kramme mig. Men du beder altid, altså, ja, det der er pjat med ikke at give hånd, man skal da kramme hinanden. Ja, men hvorfor? Hvornår er det dem, der skal... Altså, du siger... De skal ikke hvis man i varmen, så åbner de sig. Du er et eller andet PT... altså, hvad hedder det, PT? Default ateist. Men du accepterer folk ved at bede sammen med dem. Hvornår skal de være sammen med dig, hvor det er dem, der bøjer sig mod dig og siger, jamen, vi undlader at bede i dag, fordi det er dit hus, det her. Jeg vil give et godt eksempel til min 60-års fødselsdag, hvor jeg havde 750 Dansk Folkeparti-venner og muslimske venner, ikke, inde i Øksnehallen. De eneste, der kom for sent, det var Hizb ut-Tahrir, fordi de havde lige et møde den aften. Ikke? Men de kom, og de vidste, og de kom, og bordene flød med alkohol. Ikke? Mm. Det er... Der, hvor du rykker dem. Jeg har set dem i deres egen familie boykotte deres søskende, når de blev gift, fordi der blev serveret alkohol. Ikke? Men de kom til min fødselsdag, ikke? Selvom der blev serveret alkohol. Alle de Hizb ut-Tahrir-folk, der kom til fra det møde den aften, ikke? De er ude af Hizb ut-Tahrir i dag. Altså, det er det der med, når mennesker føler sig inkluderet, så påvirker dem. Også de to største Ku Klux Klan-ledere, jeg har arbejdet med i USA, dem fik jeg jo også ud af Ku Klux Klan, ikke? Det er så let, når mennesker føler sig lidt elsket og påvirker dem. Jeg synes, vi skal lade det være det sidste ord for nu. Er der anden her med at spørge? Altså, jeg synes, at du snakker hele tiden om at påvirke og komme i tale med folk og lede på bedre tanker. Altså, det virker som om, at hele sin altfagende attitude, det handler om at komme ind og gøre og påvirke folk til at tænke noget andet. Jeg synes, du skylder os at fortælle, hvad er det, du gerne vil påvirke dem til? Altså, jeg har min tro, og det er Hal Koch og danske værdi og grundtvigianisme og alt det, jeg opflasker med. Jeg kalder det ikke kristendom, jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg vil gerne have, at de der folk, der skal leve i det her land, at de ikke begynder at vende sig mod det land, selvom alle danskerne hader dem, ikke, eller udstøder dem. Ikke. De skal føle sig inkluderet, ikke? For jeg vil have, at de får danske værdier, ikke? Og derfor følger jeg juleaften, ikke? Sidste juleaften er 26 muslimer med til juleaften derhjemme, og Dansk Folkeparti også, og de elsker jo at feste sammen, ikke? Det er den eneste måde, at folk de bliver danskere på, ikke? Jeg elsker Danmark, og det er det, jeg siger til min gode ven Søren Espersen, ikke? Du udstøder de mennesker, ikke? Giv dem dog nogle danske værdier. Og dansk værdi, det er noget med tolerance og frisind og alt det der, jeg lærte i min barndom, hvor jeg lærte at elske intermission og de forkerte og homoseksuelle. De eksisterede slet ikke ude i Vestjylland, ikke? Vi kaldte dem ungkale.
Det var dem, der ikke kunne lide det, og så videre, ikke? Altså, men sidenhen har jeg integreret mig med dem alle sammen, ikke? Og se, de var fuldstændig mennesker som mig selv. Men behøver du ikke at påvirke dem med danske værdier? Hvad var det så, de skulle... Jamen, I vil jo også gerne påvirke folk, ikke? Ja, hvis vi har, vi vil da gerne påvirke hinanden. Men den eneste måde, hvis I vil ud og sælge ateisme, så er I sgu nødt til at gå ud og blande jer med folk, ikke at sidde i ghettoer her i en kælder. Altså klamme kældermennesker. Det er så meget hyggeligt, det her. Jeg synes, at jeg vil sige sådan, du er et menneske, man taler med, som, hvor der, det er lidt sådan, når man får besvaret et spørgsmål, så kommer der 10 nye. Ja, og det synes jeg, og det vil det nok fortsætte med. Alligevel er jeg blevet en lille smule mere klogere på dig. Jeg er glad for, at du kom i dag. Ja, og det er vi. Skal vi ikke bare lige give Jacob et hold det her? Hold det her, kom. Og så vil jeg sige, at jeg har ikke underrettet så meget om nyt fra Ateistisk Selskab. Vi har skrevet en del på det sidste på vores hjemmeside. Det har været noget med gudstjeneste i forhold til Folketinget. Det har været Danmarks Radio i forhold til Folkekirken, hvordan det bliver nedskåret og sådan nogle ting. Men det, vi har lidt pakkeprogram i dag, så derfor har vi ikke gjort det. Jeg siger næste gudløse torsdag, og der er du også velkommen, Jacob. Det er altså som gæst hernede. Jeg skal nok give en øl. Det bliver så med præsten. Det bliver med præsten. Skal venner med. Ja, det må du gerne. Absolut. Man skal ikke være ateist for at komme, og der er gratis adgang for alle, uanset om man er medlem af sidste selskab eller ej. Jeg lover at komme med hele flokken. Det er godt. Og vi har jo på det tidspunkt besøgt den 13. december af præsten, der ikke troede på Gud, Torkild Grosbøl. Og så har vi en live podcast med små ateister, som består af mig og Anders Stjernholm og Mads Aarhus fra Humanistisk Samfund, hvor at, folk kan stille spørgsmål. 13. december. Ja. 31. december, der har vi et særarrangement, hvor Jacob kommer og underholder. Fordi han havde ikke andet at lave lige præcis den dag. Så, men tusind tak for i aften. Det var bare at sige.